Der er som bekendt endnu et stykke tid til premieren på den store nye stjernekrigsfilm i august måned, så for alle dem, der ikke kan vente på det, er der både kommet en ny stjernekrigs-CD-ROM og et spil til Nintendo 64. Dem ser vi nærmere på senere i dag. Men vi begynder med et par andre konsolspil, og det første er det stort opreklamerede Zelda-spil i den nye 64-bits udgave, hvor vi endnu en gang skal styre den lille Link-figur, denne gang bare i 3D. Den smukke intro lægger blidt an, og man får allerede fra starten fornemmelsen af, at det her ikke drejer sig om fart og action, men om fordybelse. Og på den måde lever Zelda i Nintendo 64-udgaven ikke blot op til forventningerne, men også til adventure-genrens fornemste principper. Faktisk er det et af de mest omfattende spil, der er lavet hidtil, og helt sikkert det mest indviklede og omfangsrige til en spillekonsol. Og så er det hele til med i meget flot 3D, med glidende, overbevisende animation og musik og lydeffekter, der hele tiden sørger for, at stemningen er i orden. Man er selvfølgelig god gamle Link, der skal ud på eventyr, og der går en del tid, før man fatter præcis, hvad man skal gøre. Der er mange transportsekvenser, hvor Link bare skal løbe fra et sted til et andet. Det kan virke trættende, men det giver på den anden side en meget realistisk fornemmelse af at være i et virkeligt univers, hvor det tager tid at komme fra det ene sted til det andet. Inde i byen er der fest og glæde, og man går rundt blandt de mange flot animerede indbyggere. I kirken finder man tidstemplet, som giver mulighed for at komme frem i tiden 7 år nærmere bestemt. En meget flot lille seance, hvor Link også bliver større og ældre. Men udenfor er der også gået tid, og nu er byen pludselig forladt. Alt er mørkt og truende, og undergangen venter. Det er naturligvis en situation, man ikke kan acceptere, når man nu er helt. Man skal som sædvanligt redde verden. I løbet af Zelda-spillet kommer man rundt i en hel mængde forskellige verdener, hvor der skal samles hjerter og udstyr ind, og der er hele tiden nye visuelle oplevelser, som overrasker. Af ens egen indsats kræves også, at man er musikalsk, for der skal spilles på ocarinaen, hvis alt skal gå vel. Man lærer nye melodier undervejs, og de hjælper med meget forskelligt. Det nye Zelda er med andre ord alle pengene værd, for der er i hundredvis af timer spil i det, hvis ikke flere. Det kræver en del at komme i gang med det, så man skal nok ikke være begynder inden for den slags spil, og selv for de hårdføre kan det sortne ind imellem. Der er mindelser om både Doom og Tomb Raider i fortællelsen af Turok, som har fået undertitlen Seeds of Evil. Den onde sæd stammer fra skurkene, der har skabt en særlig race af halvkunstige dinosaurushybrider med effektivt dræberinstinkt. Som Turok skal man sørge for, at de ondes forhavne ikke lykkes. De vil stjæle de 5 vigtige energier og bringe verden ud af balance. The elders of the lost land, known as the Lazarus Concordance, have charged me with the task of guiding you on your quest to stop the Primogen. Den slags historier har man jo hørt før, men Turok 2 er faktisk et både flot og underholdende actionspil med god stemning og flot grafik, især hvis man har mulighed for at bruge den nye grafikudvidelse, Nintendo har sendt på markedet. Vi kunne i hvert fald både se og mærke forskel med denne expansion pack i maskinen. Man går rundt i de dystre gange, her bevæbnet med bue og pil, og der er flere opgaver at løse, blandt andet at redde et barn, der er taget til fange,
Men vejen til barnet er fyldt med farer, især fra de kunstige dinoer. Dem skal man nedlægge, hvis man ellers kan få øje på dem i tide. Flere steder er der så mørkt, at man ikke kan komme frem uden lommelygte, men sådan en kan man heldigvis få fat på. Flashlight. Når man i det fjerne hører, at barn råber om hjælp, ved man, at man er tæt på målet. Og her redder vi så barnet. Den første af mange udfordringer i Turok 2 er klaret. Child rescued. Thank you, Turok. Her skal vi nu ud og køre igen. Det myller med racerspil til både spillebokser og PC for tiden, og de er selvfølgelig dybest set alle sammen ens med visse forskelle. I Top Gear Overdrive kører man på en række meget flotte baner ude i den virkelige natur, her på kanten af Grand Canyon. Der er god fartfornemmelse over spillet, og grafikken er meget flydende. Bilen kan være lidt svær at styre. Men der er ikke andet at gøre end at øve sig, og så ellers vælge, om man bedst kan klare det ved at se bilen bagfra eller ind fra førersædet. En god detalje er, at bilen eksploderer efter et par kollisioner med omgivelserne. Man kan altså ikke bare køre ind i siderne hele tiden, sådan som man kan med mange andre racerspil. Top Gear Overdrive er et flot og underholdende racerspil, ikke den store nytænkning, men gennemført og varieret. Hvis man er mere til de helt urealistiske racerspil, er Scars, også til Nintendo 64, måske værd at overveje. Det foregår et sted i fremtiden, og bilerne er en form for genetisk manipulerede dyr, så man altså kan vælge mellem at køre med en løve, en mammut, et næsehorn eller en haj. De har også forskellige egenskaber, selvom man nu godt kunne ønske sig, at de var lidt mere varierede. Banerne er flotte og svære, men bilerne er rimelig nemme at styre. De kan mange ting, f.eks. hoppe over forhindringer og skyde på modstanderne. Det sidste er tvingende nødvendigt, for med fart alene går det ikke. Man skal med andre ord lære sig både at styre, skyde og hoppe samtidig, og så skal man til med også holde øje med symbolerne, der dukker op over banen, for de kan give ekstra egenskaber. Scars er et opfindsomt racerspil med lidt vanvittige elementer, og så har det både 2, 3 og 4 spillerfunktion, så man kan køre mod hinanden. Vi har flere konsolspil senere i dag, men nu skal vi se på en stak nye bøger, og vi begynder med bogen om Little Tree, indianerdrengen fra 30'ernes Tennessee. Den meget vellykkede film så vi på for 2 uger siden, og den har forsinket premierebiograferne i denne uge. Samtidig genudgives bogen på dansk. Den er skrevet af Forrest Carter, der døde i 1979, og den er blevet lidt af en klassiker i USA. Bogen beskriver, hvad Cherokee-indianerne ser i naturen, både som mad og filosofi eller religion, og sammen med skildringen af den halvindianske familie, er det bogens styrke. Little Tree foregår på en tid, hvor indianerne kunne leve adskilt fra hvide, så det gør den lidt gammeldags. Men beskrivelsen af Cherokee-tankegang bliver klar på den måde, ligesom humoren, så må man finde sig i, at de hvide tit ser latterlige, uvidende og skræmmende ud i Little Trees øjne. Bjarne Reuters nye bog, Under kometens hale, handler om, hvor det onde kommer fra, og den foregår i en tilsyneladende rolig dansk provinsby. Det er en ualmindelig god bog om et af verdens vigtigste emner. Den overlister simpelthen læseren, og uanset om man er enig i pointen eller ej, er Under kometens hale det værd.
Bøgerne bag tv-serien Gåsehud fra børneætteren er en kæmpe succes i USA, hvor de fylder det halve i adskillige boghandlere og har gjort deres forfatter, R.L. Stein, meget velhavende. 13. marts udkommer de fire første på dansk. Det er gode gysere med nutidige mundrette replikker, som er godt oversat, og gyseremnerne er både klassiske og nye. De dødes hus har for eksempel de vrede, døde spøgelsesbørn som emne, og der er ikke tilføjet særlig meget nyt. Derimod er Gå ikke ned i kælderen en udspekuleret gyser om genforskning, der løber løsk. Monsterblod er langsom om at komme i gang, men så er der også en overraskende pointe, mens Sig Appelsin og Dø er underholdende hele vejen igennem. I modsætning til klassiske gysere, der belyser ét fænomen per bog, er der tit to fænomener per historie i Gåsehud, og det gør dem mindre overbevisende og uhyggelige, men meget underholdende. Der er en smagsprøve på den følgende bog i hvert bind, og snart udkommer de næste Gåsehudsbøger med en ny hver den 13. i måneden. Den første bog i en ny fantasyserie hedder Mørkets Port. Den handler om ondskab og jagten på sandheden om den. Universet er en magisk museverden, hvor rotter tyranniserer og flagermus hjælper. Det er absolut ikke en bog for mindre børn, for musene bliver ens gode venner, og de gennemlever både meget makabre og sindsoprivende ting, mens de finder ud af, hvad de egentlig har at være bange for, og indimellem er Mørkets Port rørende og morsom, så det er med ret god grund, at serien har fået kultstatus i England. Den magiske sten af Lloyd Alexander har den forfatter sædvanlige sprudlende ordrige stil, og også den er fuld af talende dyr i et indisk præget univers. En ung konge skal vise sig værdig til tronen igen, efter at have spillet sit rige væk, og undervejs på rejsen skal han bekæmpe et ondt regime sammen med sit forlovede og mange, mange andre. Det uretfærdige indiske kastesystem summer i baggrunden, mens alle bogens dyrearter og racer har hver deres edle træk. Den magiske sten er eventyrlig fantasy med charmerende og markante væsener og også mange budskaber. De medskyldige er noget så sjældent som en moderne italiensk krimi. Den handler om en ung fyr, der vil opklare byens store mands rolle i et dødeligt overfald på hans far. Hele familien er involveret på mærkelig vis, og de medskyldige er en usædvanlig og nutidig krimi. Alle bøgerne står opført på Troldspejlets hjemmeside, som vi opdaterer hver uge med oplysninger om alt, hvad vi har anmeldt, og hvor man i øvrigt også kan se det, der har været med i de foregående uger. Kig ind på www.dr.dk/oline/troldspejlet. For nylig fortalte vi her i Troldspejlet om den store mængde af toer på tegnefilmvideomarkedet, fortsættelser af store biografsucceser, der kun kommer på videoer, som mest laves for at tjene nemme penge på etterens succes. De laves uden de store kunstneriske ambitioner, og de laves hurtigt og billigt. Men enkelte af dem laves dog med næsten lige så stor omhu som deres store søskende i biografen. Det gælder for eksempel for den fortsættelse af Løvernes Konge, som netop er kommet på video herhjemme. Den er selvfølgelig mest lavet for at tjene penge, men den er lavet godt. Hovedpersonen i Simbas stolthed er hans datter Kiara, der her har mødt hans gamle fjende Scars søn. Det var tæt på, hva'? Ja. Vi er bare så gode sammen. Og du,
Du var virkelig modig. Ja, du var også ret modig. Mit navn er Kovu. Jeg hedder Kiara. Fanget! Du er den! Fanget! Du er den! Du er den! Hallo! Du løber, jeg fanger, okay? Hvad er der i vejen? Ved du ikke, hvordan man leger? Åh. Oh. Simbas stolthed er en film, Disneys videoafdeling godt kan være stolt af. Den minder selvfølgelig utrolig meget om etteren, som den på ingen måde overgår, men det er en god lille film, som appellerer til mange aldersgrupper. Disney er jo snart på banen med endnu en toer. Denne gang er det Pocahontas-historien, der bliver fortalt videre på. Det bliver til april måned. Her skal vi nu over til to nye computervinkler på Stjernekrigen. Og det første er et veritabelt Stjernekrigsleksikon på CD-ROM. Star Wars Behind the Magic er en CD-ROM, som alle Stjernekrigsfans bør eje, for det er ikke bare en lille samling tekster og lidt filmklip. Det er et meget omfattende leksikon over hele Stjernekrigens univers, eller rettere hele universet, som det former sig i de tre film, vi har set. Den er selvfølgelig kun udgivet på engelsk desværre, men en dansk udgave vil nok være alt for kostbar at lave, selvom vi er mange Stjernekrigstilhængere i Danmark. Under main characters finder man komplette biografier over dem alle, for eksempel Darth Vader, som man så kan læse om og udforske yderligere. Der er også folk som Obi-Wan Kenobi, man får de mange kostymetegninger at se, og der er også sjove, hidtil ukendte billeder fra optagelserne med de enkle figurer. Under Jedi Knights finder vi selvfølgelig Yoda, og får blandt andet at se, hvordan koncepttegnerne forestillede sig, han skulle se ud under filmens forberedelser. Ved hver figur er der også en lille quiz, hvor man får både svære og nemme spørgsmål om ting, der vedrører figuren. According to makeup supervisor Stuart Freeborn, who provided the inspiration for Yoda's eyes? You have succeeded. Man får selvfølgelig også lyst til at kigge under de mange aliens, og her får man oplyst detaljer om figurer, man knap synes, man har set, måske fordi de bare var sære statister i den berømte Cantina-sekvens. Men de har altså alle sammen en forhistorie, og den får vi her. Technology-delen omfatter alt det isenkram-universet består af, fra rumskibe til våben og andet godt. Rumskibsdelen byder blandt andet på en interessant oversigt over størrelsesforhold, så man kan se, hvor stor en Star Destroyer er i forhold til for eksempel 1000-årsfalken. Man har også mulighed for at tage en tur rundt på egen hånd i 1000-årsfalken, og det er der vist mange, der har drømt om. Her er grafikken meget flot. Og sammen med lyden får man virkelig fornemmelsen af at liste rundt i falkens indre, så man næsten venter at møde Han Solo eller Chewbacca hvert øjeblik. CD-ROM'en rummer også store oversigter over alle de mange slags våben, og man kan også få lov til at afprøve dem. Her har CD-ROM'ens ophavsfolk dog valgt ikke at tage det særlig alvorligt. Man afprøver nemlig våbne på en af imperiets stormtropper, som bare bliver stillet op som villigt offer og derefter udsættes for lidt af hvert med meget forskellige resultater. Thank you.
successful. TK-3207, report to Test Bay 94. TK-3207, report to Test Bay 94. Prepare for weapons test. Nyt er også de såkaldte Lost Scenes, klip fra Stjernekrigen, der aldrig kom med i den færdige version. De er ikke epokegørende, men de er spændende at se i de meget rå arbejdskopier. Hey, come on, shape it up, you guys! Endelig kan man sammenligne en tidlig udgave af Cantina-scenen med den færdige version. Så alt i alt må man konstatere, at Star Wars Behind the Magic er en af årets bedste CD-ROM-udgivelser med stof til timers fordybelse. Men er man mere optaget af at lege pilot i et af Stjernekrigens rumskibe, skal man ty til Rogue Squadron, et nyt Nintendo 64-spil, der er fyldt med action og spænding. Det er ikke særlig originalt, men der er mange meget forskellige missioner, og som man bliver bedre, får man mulighed for at vælge flere forskellige af rebellernes små kamprumskibe. Grafikken er, som man kan se, gennemført og meget realistisk, lidt gnidret indimellem, hvorfor man tit kommer til at skyde sine egne, men også fyldt med genkendelige elementer fra Stjernekrigen, og det er jo altid rart at møde både gamle venner og gamle fjender. Helt så omfattende som for eksempel Shadows of the Empire er Rogue Squadron ikke, men det er underholdende og til tider ganske svært. Vi har flere spil og film i næste uge, hvor vi også ser på tegneserienyheder og kigger indenfor bag kulisserne hos Nelly Knott. Tak for i dag, og på gensyn samme tid og samme sted.